Ik had een YouTube-kanal, men... Min YouTube-kanal i mit navn, det er Hikkers Tungdal, har vi 3252-10. Med røde dør. 54-10. Og røde dør. Og 50-10. Og så har vi Aarhus Letbane. 21-04. Og 22.04. Min navn er Hikkers Tungdal. Husk at smide den video double like. Ellers så ses vi bare i næste video herfra Aarhus Banegård 2020.